Ja, det er utroligt. Begynderen bliver nu bakket op af et helt orkester. Det er selvfølgelig indspillet på kassettebåndet. Men det giver lyst til at øve og blive dygtigere. Vores næste solist, han har ikke noget orkester til at hjælpe sig. Han må klare det hele selv. Det er Valdemar L., der har sat sig til den store Yamaha EX42. Thank you.